Hej YouTube, der er bare Gaming her, og velkommen til noget Black Ops 3. Det er min første Black Ops 3 video, så det er lige kommet ud af spillet den 6. november, så og jeg har haft lidt tid nu, og jeg er kommet i levels. Jeg har ikke spillet det så meget, men jeg har kommet i level 12, og jeg har fået lavet nogle classes. Og det class, vi kommer til at bruge, er den her KN44. Og det er et ret godt class, synes jeg selv. Og jeps, det bliver nok kun... vi kommer til at spille sådan et domination game. Så fra starten af, og så vi ses derinde nu. Og vi kommer ind i et game, og vi spiller Harborg. Jeg ved ikke, det er rigtig udtalt, men det er det, vi spiller. Og jeg, man kan få sådan en special ability, eller... Og min det er, han hedder Gravity Spike, eller han hedder ikke Gravity Spike, han hedder Rune. Og så... jeg så får sådan nogle Gravity Spikes, du får sådan to elektriske stødpinde-agtige, eller metalstave, som du hammer ned i jorden, når du får abilityen, og så smadres alt rundt omkring dig. Så den er ret syg. Så lad os prøve at se, hvad det spiller vi er CDP. Jeg ved ikke rigtig, hvad det skal stå for. Men lad os prøve. Så jeg tror bare, vi skal prøve at se heroppe ved B, om der er nogen. Au, pas på. Jeg skal passe på her. Der kommer nogen her, tror jeg. Hvor er I henne? Hvor er I henne? Kom så. Kom så. Jeg ved ikke, man kan høre det med min PS4 larmer pænt meget lige nu. Åh ja, jeg skal lige være med til de her control freaks. Kom der. Get out here. Nope. Jeg forstår ikke, hvordan jeg overlevede det der, men det gjorde jeg, og jeg lagger lige nu. Jeg var en dårlig host, må det være. Oh my god. Ah, det er... Nå, min. Jeg kender ikke rigtig det her map særlig godt, så jeg skal lige... få hvor jeg prøver at gå hen. Wow, hvor er det dårlig connection. Har vi nogen? Hvis nogen lige kan lave tactical surgeons i det her spil. Så jeg ved ikke om det kommer, vel, men jeg ved faktisk ikke om det kommer, jeg tror det ikke. Fordi de har ikke gjort det endnu i hvert fald. Den er nede for dem der trickshotter. Den er nede, man ikke har nogen tactical surgeon. Han er ved at på en 6-0 score lige nu, det er en fin score. Vi tager lidt umuligt brusk den her. Så lige finder den rigtige, der var en der. Pick ind. Så er det der gravity spike, så kan jeg lige vise dig, at man bruger dem. Hvis jeg nu finder en person. Herovre. Så må du sådan, væk den der nogen her. Så har du ned i jorden, og så nogen, der står her rundt omkring dig. Dem, der står rundt omkring dig, vil dø. Altså ikke din teammates, vel, men dem, din enemies, de vil dø af det gravity spikes. Der var en, der brugte dem der, men så ser jeg lige hans kæld. Han var så... Og så kan du se ned i højre hjørne, der står dem lang tid. Den er klar igen. Og ja, der går pænt lang tid. Det var det der. Det var ikke klogt. Åh, har de fundet mig tilbage? Oh my god, nej vel. Hader dem. Det var dumt, det var dumt. Den failede jeg ret hårdt, den der. Altså, hvor er du henne? Wow, den her connection, mand.
Og han har... Og den der... 9-1, det er en fin score. Det var farligt, det var farligt. Kom så. Oh my god, hvor det er spillet laggy. Det er helt vildt. Vildt noget, jeg ikke kan se, der hoste det her lorte game. Men ja, det var første runde. Så det gik fint nok. Det gjorde det, ja. Og vi fik 12 kills og døde en gang. Det var en pæn god score. Så lad os se, hvordan det går i næste runde her. Og ja, tror vi, jeg skal nok bedst lide det andet spawn, synes jeg. Den er federe. No reason. Men okay, lad os prøve at gå over. Den her vej, lad os prøve at vise den her vej. Okay. Altså, hvor er I henne? Og det her det minder mig om Black Ops 2 map, jeg har ikke mere kunnet være lader. Sådan her, hvor man står på begge sider og kigger ned. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. What? Oh my god. Der var lige et kort feed der. Nice, mate. Okay. Det var da lige et OP våben, synes jeg da lige. Nej, må jeg ringe til de der Semtex granater, jeg er så forfærdelig til dem. Oh my god, jeg føler slet ikke mere at høre. Jeg løber lige forbi dem. Nej. Hvor er du henne? Åh nej, der er mange. Nej, den er ikke reload. Dammit, så skal jeg. God damn langsomt til at skyde. Det der, det er godt at have sin gravity spike, så får man lige double kill der. Hvilken de stadig har, hvorfor skal jeg lige passe på? Jeg skal bruge min gravity spikes her. Så faktisk jeg bruger dem lige om lidt. Der! Så fungerer det, så flyver de bare væk. Og det var ret brutalt, der mistede de lige et ben. Så ja. Og han der. Okay. Åh, nu kommer der en. Åh, hvor jeg missede. Oh my god, hvor det vildt, jeg missede. Ej, hvor det var færdigt det der. Det snakker vi ikke om. Det var pinligt. Det er virkelig pinligt. Altså. Det kan godt være, at nogen ikke vil, men man kan wallride i det her spil. Hvis jeg laver på den her væg, så kan man lige wallride hele vejen rundt her. Men det vil jeg ikke gøre nu, for jeg skal lige prøve. Hvis jeg får ham, der er det, jeg vil. Altså, jeg skal væk fra. Ind! Så er han der. Jeg er lige sikret. Okay, jeg skal lige prøve her. Nej, hvad? Jamen, han fik flad. Og nu kommer der. Okay. Hvad sker der her? Godt ramt. Nej, jeg skal ikke tage deres flag, Nej, okay, nu tager de af, det er godt.
Nej, det er dumt. Nej, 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 nu dør jeg, nu dør jeg. Nej, ja, der. Damn it, hvor var jeg dum. Nej, det var dumt. Jeg var lige på en ordentlig killstreak der. Damn it. Men så får jeg da næste ammo igen. Det havde jeg brug for. Hvad der? Det tager længere tid, eller det er sværere at skyde dem. I det her spil. I hvert fald sådan, det er min mening, sådan, sådan føler jeg det i hvert fald sådan, det er sværere at få dræbt den. Det er ligesom mere health end normalt. Eller det er bare våben, der blev ringere. Det. Åh, han misser det der. Var det en kærpækst, der var herovre? Åh, det var den her bil, der kom. Jeg havde de der små biler, sådan bare der. Og man kan se sin fødder nu, forresten. Yay. Nej! Oh my god, hvor var det heldigt. Åh, oh, det var heldigt, det der. 20-10 kroner. Det var en fin game. Så ja, jeg håber, I nyt den her video. Og vi kan bare lige sige, hvis I vil have mere Black Ops 3 videoer. Jeg håber, der også er et andet mere. Men tak fordi I så med i den her video, og vi ses bare i min næste video. Hej hej.